Hej, jeg hedder Gry, og jeg er jordemoder og arbejder med kroppen, hvordan vi oplever vores kroppe. Både rent fysisk og følelsesmæssigt, tankemæssigt og i relationerne til andre. I den periode, hvor vi er gravide og føder, der forandrer vi os så dramatisk og så hurtigt, at langt de fleste vil føle det som at falde ind i sig selv efter fødslen og har svært ved at genkende sig selv. Både fysisk, følelsesmæssigt og især også i relationen til andre. Det kan gøre det meget svært, både at føle sig tryg ved sig selv, men især også at indgå i intime relationer. Så er det vigtigt at vide, hvad er egentlig normalt? Hvad kan jeg forvente? Nogle ting vil jo forandre sig tilbage igen og blive mere genkendelige i den form, du har kendt din krop og din sansning tidligere i livet, og noget vil for altid være forandret. Det gode budskab er, at rigtig mange faktisk oplever, at de får større nydelse i deres krop, efter de er blevet mødre, at sansningen bliver forandret på en måde, hvor de har måske dybere behag og større nydelse i kroppen. Men det tager tid, og det tager både den sådan almindelige konkret tid, hvor der skal være tid til, at følelserne og kroppen følger med i, hvad der sker, men også tid til at have omsorg for sig selv. Og mange har egentlig brug for at give den egen omsorg til sig selv, for at kunne være glade for igen at være intime med en partner. Så først og fremmest husk at give dig selv tid. Den her periode er sådan set i hele livsperspektivet ikke så stor, men hvis du giver den lov til at foregå kærligt og omsorgsfuldt over for dig selv, så vil du have nemmere ved de forandringer, der kommer senere i dit liv. En helt konkret øvelse, jeg vil anbefale alle i sådan en overgang i livet, som det er at blive mor, det er at lave en selvsansningsøvelse. Det går helt kort sagt ud på, at man tager tid til at sanse, mærke med hænderne på hele sin krop. Det kan fx være 5 minutter hver anden dag. Og jeg ved godt, man har travlt, når man er på barsel. Men hvis man kan give sig selv tid til de her små øer af omsorg, så er det også en direkte omsorg til dit barn, fordi at det er nemmere at passe på nogen og vise dem verden, hvis man ved, hvem man selv er og står trygt på sin egen ben. Så hvis det er muligt, skab dig selv 5 minutter hver anden eller tredje dag. Og så gør simpelthen helt konkret det, at du rører ved hele kroppen. Hoved, ører, ansigt, hals, skuldre, brystkasse, bryster, mave, ryggen, hele vejen ned, ballerne, benene, fødderne. Du kan godt springe kønsdelene over i starten, hvis du får utryg ved, hvordan de tager sig ud. Og ellers prøv at integrere dem i resten af kroppen. Prøv at røre på samme måde, uden at forvente et eller andet bestemt. Mens du rører, så skift imellem fokus på, hvordan føles det der, hvor du rører. Altså, hvordan har jeg det i kinden, når jeg rører ved den? Og fokus på, hvordan føles det i fingrene som rørområde. Altså skift mellem at koncentrere dig om følelsen i det berørte område og følelsen i fingrene. Det, der sker, når du gør det, er simpelthen, at du får sendt beskeder igennem nerverne fra området og til hjernen. Og det er beskeder i et roligt setting, hvor der ikke er så meget på spil, som der har været, mens du var gravid og fødte. Så din hjerne får tid til at registrere, at der er rolige beskeder fra området, og får tid til simpelthen at mærke, at området findes igen. Der er måske steder, du føler er ømme, så koncentrer dig om at trykke forsigtigt, ikke for hårdt, men lige præcis som du synes, det er rart. Det kan være, der er steder, der klør, så prøv at trykke lidt hårdere og lidt blødere og se, om sansningen forandrer sig. Og mange vil også opleve at have følelsesløse områder. Det kan være omkring ar. Det kan i det hele taget være hud, der har strukket sig. Maven er tit følelsesløs eller sanses meget sværere end tidligere. Så brug tid på at nulre det område særligt. Og læg mærke til, at over tid forandrer sansningen sig, og du vender tilbage til at føle, at området også er en del af dig. Vær forberedt på, at det kan vække nogle uventede følelser de første gange, du prøver at lave øvelsen. Nogen bliver kede af det og får nogle følelser med ked af det, oplevelser, som de har svært ved at placere. Men ved, at det er normalt. Det er måske den ro og tid, der skal til for, at du genfinder din krop og dine følelser i din krop. Nogle bliver meget trætte og tænker, det kan jeg stadig overskue, vil hellere sove. Andre bliver lidt vrede. Uanset hvilken følelse, der måtte vække i dig, så prøv alligevel at gennemføre øvelsen. Og læg mærke til følelsen. Du behøver ikke at forstå, hvorfor den opstår, men læg mærke til,
at du bliver særligt følsom på netop den måde, når du bruger tid på dig selv og din krop. Og jeg lover dig, at det vil forandre sig over tid. At du både vil få nemmere ved at røre ved din krop, men at du også helt automatisk vil få nemmere ved at mærke, at hele din krop findes og integreret i dit, om jeg så må sige, nye jeg. Så jeg lover dig, at den øvelse er godt givet ud, og vil give dig et nemmere udgangspunkt for også at blive intim med en partner, og få det rart igen. Vær tryg ved din krop og ved dig selv og dine følelser i din krop, så du har overskud til at være nysgerrig på dig selv og verden.